Godmorgen alle sammen, selvom det ikke er morgen. Jeg har lige redigeret for lagt video op. Nu vil vi gå ned og spise nede i byen. Yes. Og velkommen til vloggen i dag. Jeg overvejer, hvor meget slik jeg har fået her for 41 kroner. Den koster, jeg tror det er 5 kroner per 100 gram. Så det er sindssygt meget slik, man bare kan få der, ikke også? Gæt hvor meget der er her. Gæt hvor meget der er her for. Slik har lige så lort. Nej, nu skal du slappe af, Mathias. Det er bare billigt i hvert fald. Gæt hvor meget der er her for. Der har jeg for 40 kroner. Nej, 37. Det er lige stået i mit hoved. Der er næsten 1 kilo slik der. Super, det er bare... Der er 900 gram. Jeg er på bud, og jeg er fucking mæt lige nu. Jeg er ved at brække mig næsten, så mæt er jeg. Blev du mæt sammen? Ja, alt for meget mad på en gang. Jeg har stadig røv meget mad her. Jeg fik lige noget med tilbage her. Nu skal vi bare op og spise vores slik i, når vi har fået maverne tømt. Aldrig ulækkert. Mathias! Ja, er var du mæt? Ja. Blev du mæt? Ja. Ej. Prøv at se der, den ligger stadig sådan med næverne i munden. Så dog af, jeg skulle se, hvor den er død, mand. Den fløj bare lige ind i der, eller hvad? Så I det ikke? I kan se, hvor den fløj ind. Ej, er det rigtigt? Ja. Hvor henne? Hvor fanden kan du se? Det der mellem vinduerne, til der lige sådan. Sådan en rød prik. Nå, der. Og kåren. Er det noget, du er bange for fugle? Nej. Nå, hvorfor var du så ikke over at se til den? Fordi at... Nå, men rib du. Hej alle sammen. Jeg har ikke lukket så meget i dag. Jeg har bare ligget og slappet af. Jeg var fuldstændig smadret efter, vi havde spist bull. Så jeg har bare ligget og slappet af. Nu er vi på vej ned til Seppen, fordi jeg har fået sådan sindssygt meget lyst til kaffe. Og klokken den er sådan 9:30 eller sådan noget nu. Jeg ved ikke lige, hvor fanden den lyst kom fra, men jeg tænkte, jeg må hellere, når min krop siger, at jeg skal have kaffe, så må jeg hellere få noget kaffe. Så der er vi på vej ned nu. Er der noget, du skulle have dernede? Ja. Hvad skal du have dernede? Kaffe. Skal du også have kaffe? Ja. Nå, du fik godt lyst til det. Ja. Nå, så vi begge to skal ned og have kaffe nu i 7. De andre? Nå, Minion Nord, ja. Ja, de er bare mega dårlige. Jeg minder mig altid om den der Jeg, mig og Irene med Jim Carrey. Ja. Så fik vi det ting. Nu skal vi tilbage igen. Der plejer der ikke at være de der små iskugler i milkshake. Nej, fordi det er for koldt. Så er vi været over og hente milkshake og kaffe. Nu tror jeg bare, jeg skal... Det ved jeg fandme ikke. Spille noget tuber simulator. Tror jeg. Jeg vil slutte vloggen her for i dag. Faktisk mere ville jeg have taget hjem, men det nåede jeg ikke rigtigt nu. Klokken 1:30 om natten. Jeg vil bare sidde og spille Clash Royale og Tuber Simulator og alle de der tidskrævende spil, som de overhovedet ikke er. Men der er ikke sket en skid i dag, som I nok har set. I har set alt det, der er sket, ellers har jeg bare siddet på en sofa og spillet spil. Så det var spændende. Jeg havde faktisk andre planer for i dag, men de blev ikke til noget alligevel, desværre. Men jeg håber, I er nødt til at se med, og så ses vi i morgen. Jeg ved ikke, hvad vi skal i morgen. Hvor ser jeg kan finde på noget mere spændende, hvad jeg føler at lave. Også lige så, der kommer lidt indhold i mit liv og i den her blog.
Men ja, jeg håber, I vil nødt til at se med. Det har været sådan lidt afslapningsdag i dag. I morgen er det mandag, det bliver en arbejdsdag for alle andre mennesker. Bortset for mig. Men vi skal nok finde på noget at få tiden til at gå med. Jeg håber, I nødt til at se med, som sagt. Og så ses vi i morgen til endnu en dag, der forhåbentlig varer mere eller længere tid end bare 5 minutter. Så tak fordi I så med, og så ses vi i morgen. Hej, hej.